Tarek Ghanoum er studerende på CBS, hvor han tilsyneladende også underviser i statistik. Når han ikke gør det, så laver han en række videoer, hvor en af dem har titlen Sverige og indvandringen. Den video er fuld af en masse fejl og misforståelser, hvilket jeg stilfærdigt har påpeget over for ham i trådene til hans video. Det har så resulteret i, at mine kommentarer er blevet slettet, og jeg er blevet blokeret, sammen med en masse andre brugere, der også har undret sig lidt. Det skal naturligvis ikke afholde mig fra at tage hans video under kærlig behandling her. Derfor vil jeg nu fremhæve nogle myter om Sverige, og se om de stemmer overens med virkeligheden. Første myte siger, at der har været en betydelig stigning i våbenvolden, siden Sverige åbnede dørene for immigranterne. Som I kan se, så er meningen, at Tarek vil tage en række myter om Sverige, som han gerne vil debunke. Og den første af disse myter er, at våbenvolden i Sverige skulle være steget de seneste par år. Det afviser Tarek. Kigger vi på våbenvolden inden for de seneste 25 år, så ser vi, at den overordnet set har været faldende med kun nogle få undtagelser. Den her information den har Tarek fra en hjemmeside, lavet af den svenske regering. Og det han hæfter det hele op på, er det her citat. Og der står ganske rigtigt, at inden for de seneste 25 år, der har der været en generel nedadgående trend. Men det, som han undlader at tage med, det er den næste sætning, som fortæller, at inden for de seneste par år, der er udviklingen vendt. Det her, det har jeg fortalt Tarek igen og igen, men han bliver ved med kun at fremhæve den første del af citatet i den efterfølgende debat. Men sandheden er, at våbenvolden i Sverige, den er steget inden for de seneste par år. Både drab og drabsforsøg med våben, pistoler og knive osv. slår rekord i øjeblikket, hvilket senest blev bekræftet dagen efter Tarek havde udgivet sin video, hvor der kom en nyhed på TV2, der sagde, at 45 mennesker i 2018 var blevet skuddræbt i Sverige. Det højeste nogensinde målt. Eller som Tarek kalder det, faldende med kun nogle få undtagelser. Næste myte handler om voldtægt. Anden myte siger, at antallet af voldtægtsepisoder i Sverige er steget. Det er korrekt, at antallet er steget, men det skyldes, at man har ændret definitionen på voldtægt. Hvis en kvinde for eksempel siger, at hun er blevet voldtaget hver dag af hendes mand i et helt år, så bliver det registreret som 365 separate lovovertrædelser. I andre lande bliver det registreret som en enkelt lovovertrædelse. Tarek anerkender altså, at der er sket en stigning i antallet af anmeldte voldtægter i Sverige inden for de seneste par år. Men han begrunder det med, at der er lavet en ændring i den måde, man definerer voldtægt på. Men den konkrete ændring, han fremhæver, den er altså mere end 10 år gammel, så den kan altså ikke bruges til at forklare, hvorfor der er sket en stigning for nyligt. Det har jeg prøvet at forklare Tarek, ligesom andre også har, men det virker ikke helt som om, han synes, det er så vigtigt. Noget andet, han heller ikke synes, der er vigtigt i et indslag om indvandring, Sverige og voldtægt, det er, at 58% af alle dem, der er dømt for voldtægt i Sverige inden for de seneste par år, de er født uden for Sverige. Det kunne man da godt lige have haft med. Tredje myte er, at kriminaliteten er steget, men at den svenske regering dækker over det for ikke at få et dårligt ry. Ja, den tredje myte handler om, hvorvidt kriminaliteten generelt set er steget i Sverige inden for de seneste par år. Og det korrekte svar på det er, ja, det er den. Og inden for de seneste par år har den altså også slået rekord. Men det forholder Tarek sig slet ikke til. Meget bizart så sætter han den her myte op, men springer så straks hen og taler om noget helt andet, som han meget hellere vil tale om. Studiet viser, at majoriteten af de personer, der er mistænkt for forbrydelser, er etniske svenskere. Og majoriteten af de udlændinge, man har taget imod, det er slet ikke mistænkt for nogen forbrydelser. Man behøver vist ikke være underviser i statistik på CBS for at regne ud, hvorfor det nok forholder sig sådan. Det gør det selvfølgelig, fordi majoriteten af befolkningen i Sverige trods alt er etniske svenskere. Omkring 75%. Men ved at tale om etniske svenskere, så undgår Tarek at tale om det, der egentlig er det relevante i den her debat, nemlig er indvandrere og efterkommere overrepræsenteret i kriminalitetsstatistikkerne. Og her er svaret, ja, det er de i Danmark såvel som i Sverige. Og alt det her, det er statistikeren Tarek naturligvis klar over. Ikke mindst fordi vi mange, der har gjort ham opmærksom på det. Men Tarek, han er ligeglad. Femte myte siger, at muslimerne snart overtager landet på grund af det voksende antal. Ifølge den svenske regering, så er der 1,5% muslimer i Sverige. Og der er lidt over 5% i Danmark. Med andre ord, hvis muslimerne overtager Sverige inden længe, så overtager de nok Danmark først. Problemet med den her joke er, at den baserer sig på en helt forkert brug af tal.
Tarek har simpelthen ikke forstået, hvad det er, hans kilde siger. Den svenske regering siger, at der er 140.000 muslimer, der har registreret sig hos et af de muslimske trossamfund i Sverige. Og det svarer til omkring 1,5% af den svenske befolkning. Men der er langt flere muslimer i Sverige end det. Mellem 8 og 9%. Og i 2050 vil der være mellem 20 og 30% muslimer, hvilket gør Sverige til det land i Europa med allerflest muslimer. Og det kan selvfølgelig godt være, at Tarek synes, at det er rigtig morsomt. Jeg synes, det lyder som noget, man godt kunne tage en seriøs snak omkring. Husk, jeg giver dig tallene, men det er op til dig at reflektere over dem. Tareks video har i øjeblikket over 10.000 visninger, og hans side har mere end 2.000 følgere. Herunder flere indflydelsesrige meningsdannere. Tarek vil også gerne være meningsdanner og samfundsdebattør, og så vil han gerne have sådan en aura af troværdighed. Men troværdighed, det er noget, man får, når man har styr på sine tal og på sine fakta, og når man er villig til at indrømme, at man har lavet fejl og retter sin fejl. Tarek, han er rigtig god til at lave fejl, men han er ikke så god til at indrømme det. I stedet for så sletter han kommentarer og blokerer sine kritikere, og så fastholder han hårdnakket, at han har haft ret hele tiden. Og dermed går, hvad der måske var en uskyldig fejl, hen og bliver til misinformation og løgn.